Hey, hvor er det? Midtjyllands havemaskiner. Simon her. Sikkert aldrig, hvad det er i den. Det er trin. Det er ikke en Ferrari, den her, men den er omtrent lige så lækker. Det er en Solo by Alco. Og det er, ja, hvad fanden skal jeg sige, 22.110. Det er motoren, og det er klipperen, så det er 22 heste og 110 klipbredde. Det er et rigtig lækkert stykke værktøj til ham, der har det høje græs, ham der gerne vil biodiversitet. Slående ukrudt, lidt buske, lidt hvad fanden det andet, han skal tage. Den har 3 knive på, krydskniv, og du har en helsvejs kasse, der er lidt kraftig og stående, 4 støttehjul på, som dem her. Når græsset kommer ind, kommer det forbi kæderne. Der. Det er noget rigtig godt noget til højt græs, og det er noget bagudkast, som kan komme af med græsset. Ikke mindst synes jeg, at vi lige skal se motoren. 2-cylinder, 700 motor, 22 heste. Det er kreds for kendere, der godt kan lide noget lækkert nu. Og det jeg faktisk lovede før og kiggede på, det var de her lækre bagdæk. Prøv at se, rigtig traktordækkerne på. Du har et bedre greb, og den kører bare. Komfortsæde. Giv mig en til, og en til. Så har den fået 3, så kan den lære det. Nu synes jeg, vi skal høre motoren. Og ikke mindst, der er LED-lys på. Så lukker vi for madkassen. Nu tænder han, så skal vi høre knivene. Hold nu op, det lyder godt, det her. Nu har vi set, vi har hørt den. Se, hvordan linjen er fronten, kofangeren, det hele, det kører rundt, man får lyst til at gå og kramme den og være glad for den. Sådan en her koster 37.995, og vi finder en god pris til at komme ind i butikken, Midtjyllands havemaskiner. Og i dag, dagens anledning i dag, der var min gode ven, Henrik Jongshøj forbi, Jongshøj Maskiner. Han stod og savler over den. Så I skal skynde jer at komme og købe den, inden han kommer og køber den. Rigtig god dag. Hej.